Det var Sankt Hans aften. Jeg var lige gået ud af 9. klasse, og jeg blev voldtaget på en båd i Rungsted Havn. Dengang fortalte jeg ikke nogen om det. Jeg tænkte, det her det sker ikke for de pæne og dygtige piger. Jeg er klam, og jeg er billig. Det er min egen skyld. Jeg er hverken god nok eller smuk nok til at blive behandlet pænt. Alle de her ting tænkte jeg om mig selv. Og i flere år var jeg bange og ville ikke lade drengen komme nær. I dag har jeg det fint, selvom det selvfølgelig er grænseoverskridende for mig bare at tænke tilbage på episoden. Hvorfor fortæller jeg så den her historie? Det gør jeg, fordi jeg synes, debatten er vigtig. Fordi vi ved at tale højt om det, kan fjerne noget af skylden og skammen. Og i virkeligheden så har jeg det lidt svært med den her slags social media debatter, som MeToo jo er en del af. Lige indtil jeg læste et opslag af en Facebook-bekendt, der skrev, at nu skulle det her MeToo stoppe. Nu skulle vi stoppe med at se os selv som ofre. Og at skrive om det på Facebook vil ingenting ændre. Og der er jeg bare lodret uenig. Hvis ikke vi kan diskutere de her ting, hvis vi hellere vil holde dem for os selv og insistere på at bearbejde de her traumatiske oplevelser hjemme i privaten, så ændrer vi jo ingenting i kulturen. Og det er jo her, den er galt. Når så mange kvinder har oplevet voldtægt eller andre seksuelle overgreb, bliver vi simpelthen nødt til at tale om, hvorfor det sker og hvordan vi kan forhindre det.